Godmorgen og velkommen igen. I dag er det den 8. december, og igen i dag har jeg sendt nogle rapporter ud i marken. Og tidligere i dag, der sendte jeg Julie Strauss ud for at smugkigge lidt ned ved musikerne, for at se, hvor langt de var nået. Og det kan vi se lige her. Ja, jeg står her foran musiklokalet, hvor de er ved at øve, og jeg synes lige, vi skal begynde at høre, hvordan det lyder. What the fuck is going on? Hej. Undskyld, jeg lige forstyrrer, Kasper. Jeg har lidt par spørgsmål. Vi har hørt, at du skal spille på violin her på fredag. Hvordan går det med at øve det? Ej, jeg skal ikke spille violin. Jeg skal spille banjo. Skal du ikke spille violin? Jeg skal ikke spille violin. Nå, det må du undskylde. Det er nok noget fejlinformation, vi har fået på redaktionen. Ja. Hvordan går det for at øve nogle numre? Ja, det gør vi. Vi har fået øvet sådan ret mange numre. Sådan ret mange numre. Undskyld, Kasper, jeg tror, der er mulighed for, at du kan svare lidt sjovere på det der spørgsmål. Det er bare fordi, du ved, det bliver lidt kedeligt for vores seere. Så jeg tror du kan svare, at vi klipper bare i det. Tror du kan svare lidt sjovere på spørgsmålet? Nej, det kan jeg ikke. Det tror jeg ikke. Nej. Det kan være, vi kan bare prøve. Det kan være Mikkel, han kan det. Vi kan bare prøve. Mikkel, Hvor det fedt skal være sjovt. det skal... For at øve nogle numre. Vi har fået en masse. Okay, jeg tror, det var fint. Tak. Ja, jeg står her foran lokale 6, hvor der er nogle gutter inde og øve. Og jeg synes lige, vi skal gå ind og se, hvordan det går. Hej. Hej. Må vi godt lige spørge her. Så vi har hørt, at du skal synge en solo. Hvordan går det med det? Hvor har I hørt det fra? Du skal ikke synge en solo, måske? Nej, jeg gør ikke. Nej, så tror jeg måske, vi har fået noget fejlinformation på vores redaktion, for ellers øvet nogle numre. Ja, det har vi da. Det har vi. Men der er ikke lige noget, man skal synge solo. Jeg tror måske, der er mulighed for, at du kan svare lidt sjovere på det spørgsmål. Nej. Nej? Okay, det var lidt kort. Tak for det, Julie. Jeg har også sendt vores anden rapporter ud i marken, som er Agnete, og hende har jeg sendt hen til musicals-instruktøren Michael Vest, og har lavet et lille interview med ham, og det kan I se her. Jeg er i lokale 1 sammen med Vest, vores instruktør på vores musical her. Og vi er lidt foran på redaktionen, så hvis vi tænker på, om vi ikke kunne få dig til at lave 2 forskellige reaktioner. Hvis vi nu starter med at sige, at det er fredag kl. 6, kl. 18.00, og vi har simpelthen lige lavet vores musical. Og hvis vi så starter med, at du skal lave en reaktion, som om, at det hele er gået pissegodt, og det kørte bare derudad, og alt spillede bare. Ja. Kan vi få dig til det? Ja. Ja. Yes! Sådan! Sådan. Konge. Og hvis vi så siger nu, at det hele det gik simpelthen bare dårligt. Der var ikke noget, der kørte, og de kunne ikke huske deres replikker, og alting, det var bare skidt. Det er fuldstændig urealistisk. Det vil jo aldrig ske. Nej, hvis der nu gik et eller andet galt så, og vil du så ikke ærge dig lidt? Du må gerne vise nogle følelser. Okay, skal jeg vise nogle følelser så? Ja, det må du gerne. Okay. Sorry. Is it too late now to say sorry? Du må gerne græde. Det er okay. Nu. Sikke flot indslag af Agnete, og det var alt for det her afsnit i dag. Jeg hedder Philip Teilgaard, og vi ses.